Buongiorno, svenner. I tænker nok, hvorfor fanden har jeg det her på i dag? Og det tænker jeg egentlig også selv, men det er fordi, jeg er ude i Hedelands Motocrossklub og prøver at køre motocross. Hvis I ikke har set Silke på min boss babe, så er hun altså sådan født motocrosser, så hun sagde, kom med ud og lave noget skørt, og jeg gør jo bare skøre ting, så jeg tænkte, why not? Så velkommen til videoen. Let's go! Men i dag, der skal vi ud og lave noget fuldstændig crazy, og sidder her senere her ved siden af. Hvad skal vi lave nu? Vi skal ud og køre motocross. Mit første forsøg, jeg ved ikke med dig, Daniel. Ja, mit første forsøg også. Jeg har jo kørt galt på motorcykler sådan lidt før. Altså, hvorfor er det, vi sidder i den her bil på vej til Roskilde Motocross? Vi har jo en sindssyg veninde, der... Det er jo fordi Silke er for sej og kører vanvittigt godt motocross. Så det skal vi lige ud og lære. Vi skal have nogle tips. Vi skal ned og lave baglæns salto. Vi skal lave free spin 460, som man siger. Ja, det nu... tror jeg ikke, jeg har tilmeldt mig, den del af det. Nu ser vi, hvad det bliver. Hedelands Motorklub. Ja da. Kuser den, kan du mærke den, Signe? Lige i håndbremsen. Den kan noget. Der er en stor lort der. Det er en hestelort. Signe, hvad er forventningerne her? Forventningen er ikke at brække ryggen. Så er jeg glad. Du skal ikke spørge Silke, hvordan man ikke gør det. Nej, det er det. Hun har fortalt mig, at den er sket for hende. Forventningerne er at blive verdensmester i dag. Altså, vi har lige fået den helt store tur her med, hvad vi skal og hvad vi ikke skal. Og Senja er ready. Ja. Silke, har du tiltro til os? Ja, det er en ordentlig møgsvin, det der. Der er jo mange, der ikke tror, at jeg kører cross, hvis jeg siger det i byen, så jeg har tiltro til. Altså... det kan jeg godt forestille. Er det fra moren, eller... Så er vi i gang. Fuck, det ser crazy ud. Ja, altså. Det er startknap. Startknap. Det her, det er forbremsen. Ja. Bagbremsen sidder heromme. Ja. Den lille bitte. Mm. Tak. Ja. Og man bruger meget bagbremsen i starten, fordi det er det, man tror, der er bedst. Mm. Når man kører meget, så bruger man primært forbremsen. Det her, det er slukknappen. Yes. Så hvis man vælter, og kan få fat. Ja, få fat på den her, så sluk den. Simpelthen slukker den. Fordi hjulet kører rundt, for du har den formentlig ikke i frigear. Nej. Og det er koblingen. Yes. Og når du holder den inde, så kan du skifte gear. Det er samme som koblingen i en bil. Ja, ja. Der sker ingenting. Du kan give fuld smad, og den gør ikke noget. Så er det bare i frigear nærmest. Men man må aldrig slippe den. Sådan her. Så er det ligesom en bil. Der går ikke stykker, men den hopper bare ud af gearet. Hvor ved man, hvad for gear man er i? Det ved man bare, eller hvad? Det tæller man. Okay. Jeg er ikke god til at tælle selv. Man kan høre det. Jeg kan høre det. Fuck, mand, det der, det er bare alien, der kommer der, altså. Fuck, det er galt. Kigger bare dumt på mig her, ikke? Okay, Silke, lad os høre, hvad du kan. Fucking gangster. Når man når et punkt i crossen, hvor man går fra at kun skulle være god, til man også skal være syg i hovedet for at blive bedre. Og ja, jeg sagde, man skal også være lidt overmodig. Ja, det er så der syg i hovedet, venner. Men ja, det bliver godt. Hvad fanden er det, der sker her? Ja da, venner. Så er vi altså i gang. Nu skal jeg ind og udstyres op, og så skal jeg ud på min første runde. Og jeg er spændt. Jeg glæder mig. Nervøsitet, det skal man være en lille smule, men det er kun fordi, at det bliver fedt. Let's go. Okay, men jeg er klar, boss. Du skal selv tage den på, for du skal selv lige vikle den på. Her, det så hiver du ud de to her. Det er vel også lidt en spirituel ting, at man lige selv tager hjelmen på, ikke? Eller sådan. Okay. Når den er helt ny, så smider man den lige i jorden, fordi gør det er bare svært, du skal i min. Den sidder lige som den skal, tror jeg. Jeg overtro med, at den skal have en det sidder ikke, den sidder stramt, men den sidder ikke. Selvfølgelig. Okay, venner, i dag der er simpelthen blevet lukket ud af tøserne til at skulle køre motocross. Og jeg kigger lige på Silke, det er hende, der ligesom er den
rutineret, som har sat mig til at skulle køre det her møgsvin. Hvad kalder vi hende? Det ved jeg faktisk ikke. Ja. Jeg har tænkt på det i går. Hun ligner Rose til mig i hvert fald, så vi skal ud, og så skal vi give lidt gas. Og følg med, når det er lidt ud af komfortzonen her. Yes, jeg synes godt, vi kan køre på banen, så kan du se, hvor svært det er. Så giver det også måske mere mening for dig. Jeg følger efter dig. Må jeg få en hjelm? Når den bliver for høj i tonen, ligesom i bilen, så skifter du et gear op. Når den bliver for dyb i tonen, så skifter du et gear ned. Ja, det er også en syg stilling, det der jo. Jamen, det er fordi, jeg ikke gider at gå. Det er en meget syg stilling at tage sko på, ikke? Det kan jeg sgu ikke. Det der sker lige nu. Jeg kører det for højt gear. At Daniel, han glemte at give gas. Ah. Han glemte sin kobling. Så og han kan ikke finde ud af at starte den. Jo. Nu... Stille og roligt, Daniel. Han var godt nok en pressemand derovre. Ja. Han gør det sgu meget godt. Svært sted at starte det der. Det er virkelig dumt sted, jeg stopper her. Du kommer ikke i gang der, du. Ja, men så gør vi lige sådan her. Du kan sagtens starte den i andre gear også. Det er så dumt! Kan vi få en kameramand på? Ah, hvad så, tøser? Hvad siger vi? Hvordan jeg går synes, det? Du gør det godt. Ja, det går fremad. Det går fremad. Jeg bliver mere comfy i det i hvert fald, ikke? Du bliver modig. Kan du mærke det? Ja. Ja. Det er en god ting, ikke? Det er en god ting, men det er også farligt. Vi skal derudad. Jeg har lavet den der 100 gange i dag. Åh. Du har også det griner på, du har. Så er det en frigir. Ah, vi får helvede! Woohoo! Fuck, hvor går det stærkt, venner. Det her det er altså bare en mega fed oplevelse. Så hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer som den her, så smid da lige videoen et like og eventuelt en kommentar med, hvad vi synes, jeg skal lave næste gang. Hvad har du af kommentar til din præstation her? Jeg synes faktisk, det er federe at have sådan noget her tøj på, end det er at være ren. Okay. Okay, Vili, var du imponeret? Jeg var imponeret, men du var også for modig. Jeg var imponeret. Det jeg var imponeret, igen. For der er mange herude. Men du brugte også 15. Okay. Så nogle gange, ikke? Første gang man prøver noget nyt, så er man sgu ikke god til det. Nogle gange er bare en brace at komme lidt ud af komfortzonen og sige, yippie cardia, så er det godt, man har nogle skønne mennesker, der kan presse lidt en gang imellem. Ja, tak. Yeah, there we go, girls. There we go. Altså, er du fucking sej, Senior. Let's go, Senior. Hun giver den eddermame med gas. Hun var en lille smule nervøs inde, men hun blæser bare derudad. Så smid lige det kærlighed hendes vej i kommentarfeltet. Og så vil det betyde utrolig meget for mig, hvis du abonnerer til kanalen, så jeg kan lave endnu mere Full Bond Jonas content til jer. Tak skal I have. Vi har altså været ude og køre motocross nu, venner. Og tak til dig. Hvordan synes du, mig og Senior, vi gjorde det? Jeg synes, I gjorde det mega godt. Hvad vurderer du det på? At du var lidt meget modig. Og Senja var meget stabil kører. Okay, jamen vi tager det. Det var altså en mega fed oplevelse, så nogle gange skal man bare prøve noget. Man ikke er vant til at gøre, så skud til Silke, skud til Hedelands Motorklub. Og skal I selv ud og prøve at køre motocross, så det er altså her, det sker, ikke? Det er det. Ja tak. Boss babes, let's go, ikke?